Nej, så får du lige ødelagt den omgang der. Jeg havde hentet så meget på dig på den omgang, og så tænker jeg, at det passer lige. Så laver du bare helt klumme mumse derinde, mand. Så det siger bare, jeg tænkte, så nu kører du ud til siden, tænker fordi du havde ligesom set mig eller sådan noget. Og så var du bare midt i det hele. Gunk! Nej, jeg har ikke set dig bagfra, før du ramte mig. Det troede jeg faktisk, du ligger væk. Ja.